Hej, tak fordi du kigger med på dagens video. I dag vil jeg præsentere en af de mest avancerede droner på markedet, DJI Matrice 400. En platform, der er udviklet til at levere præcision, effektivitet og driftssikkerhed på absolut højeste niveau. DJI Matrice 400 er ikke bare en drone. Det er et komplet arbejdsredskab bygget til professionelle, der kræver det bedste. Uanset om vi taler om inspektion af infrastruktur, eftersøgnings- og redningsopgaver eller præcisionskortlægning, så er Matrice 400 designet til at levere. Matrice 400 er bygget til at kunne klare selv de mest krævende forhold. Den har en robust kulfiberkonstruktion, IP55-beskyttelse mod støv og vand, og et modulopbygget design, der gør den let at tilpasse de forskellige opgaver. Den kan bære flere payloads på samme tid, og med den nye E-Port version 2 er montering af sensorer og kameraer hurtigere og mere fleksibelt end nogensinde før. Med en samlet flyvetid på op mod 70 minutter afhængig af den konfiguration, du benytter dig af antallet af payloads, kan selv de mest krævende opgaver nemt klares. Matrice 400 er også udstyret med hotspot-system, der betyder, at du hurtigere er på vingerne igen, når du løber tør for batteri. Ud med det gamle batteri, i med det nye, sørg for det låst ordentligt fast, og så er dronen i praksis klar til at flyve igen. BS100 opladede kufferten her kan altså oplade op til 3 af de store intelligente batterier på én gang, så der er altså rigeligt til en god dags arbejde. Dronen er sammen med den avancerede controller her, udstyret med avancerede AI-funktioner, præcis RTK-positionering og en transmissionsrækkevidde på op mod 20 km. Matrice 400 kan udstyres med et bredt udvalg af kameraer og sensorer, fra højtopløsning, zoom og termiske kameraer til lidar og multispektrale sensorer. Det giver mulighed for alt fra detaljeinspektion til avanceret 3D-modellering. Du kan endda installere et kraftigt spotlight eller højttaler direkte på dronen. Hvis der skal installeres mere end et payload, skal der tilkøbes ekstra udstyr. Sikkerheden er i top med redundante sensorer, forhindringsregistrering i alle retninger og automatisk nødlanding. Selv under de allermest vanskelige forhold kan vi som piloter altid være sikre på, at Matrice 400 kommer sikkert hjem. DJI Matrice 400 er udviklet til at være lige så alsidig, som den er kraftfuld. Den giver professionelle operatører mulighed for at løse opgaver hurtigere, mere præcist, med større sikkerhed. Hvis du vil se mere, hvad den kan i praksis, så kig forbi vores hjemmeside www.gleteam.dk på vores dronesektion, så lover vi, at du nok skal blive imponeret. Tak fordi du så med.